Et liv på kanten er en selvbiografi af B.S. Christiansen. Og jeg har valgt det her oplæsningsstykke, som handler om, at vi skal kigge i vores livs rygsæk. Og jeg har valgt det, fordi det er en meget central del af B.S.' tilgang til livet, og den måde, han har lært at tænke på igennem hans 28 år i jægerkorpset. Som ganske ung jæger stiftede jeg også bekendtskabet med begrebet den samlede belastning. Den samlede belastning handler om det simple faktum, at et menneske kun kan klare et bestemt tryk. Uanset om du er jægersoldat eller noget som helst andet, vil du på et tidspunkt begynde at få tunnelsyn og handle uhensigtsmæssigt, hvis du får for mange sideløbende problemer og kriser i dit liv. Vi knækker på forskellige tidspunkter, og som jægersoldat blev vi trænet i at klare et meget høj belastning, men selv for os var der en grænse. På arbejde blev vi udsat for belastninger, der kom meget tæt på den maksimale grænse for, hvad vi kunne klare. Derfor var det vigtigt, at vi ikke slæbte problemer med konen eller andre private konflikter med, når vi gik på arbejde. Nogle mennesker mener, at de kan lukke af og glemme alt om deres private problemer, når de går på arbejde. Men det er efter min bedste overbevisning ikke muligt. Alle uløste konflikter og problemer tæller med i den samlede belastning, og derfor var det vigtigt for os at have styr på privatlivet, hvis vi skulle være i stand til at klare de belastninger, vi blev udsat for på arbejdet. Endnu en gang, alt det du kan få styr på, skal du have styr på. For mig har ideen om den samlede belastning efterhånden ført til, at jeg regelmæssigt laver rutinetjek på mit liv. Jeg kalder det at kigge i mit livs rygsæk. Jeg kigger efter, om jeg slæber rundt på ting, jeg lige så godt kunne få løst. Ligger der problemer og konflikter, som jeg kan løse, i stedet for at slippe dem med videre i livet. Hver gang jeg løber ind i et problem, som jeg skubber til side, i stedet for at løse, bliver det puttet ned i rygsækken. Her ligger det og vejer til. Den slags ekstra belastning har jeg ikke råd til at slippe rundt på. I dag er jeg ikke længere i risiko for at blive sendt ud på militære missioner hele tiden. Men min almindelige hverdag bliver meget nemmere, når jeg sørger for at have så lidt bagage med som muligt. Gennem et langt liv i jægerkorpset har jeg lært, at konflikter og problemer skal løses, når de opstår. Ingen af os går rundt og er ærlige, kærlige og inderlige og oprigtige hele tiden. Vi skubber problemer til side og springer over for gader og laves med jævne mellemrum. Små hvide løgne gør hverdagen nemmere, men det gør også din rygsæk tungere. Store løgne og længere tids uærlighed kan gøre den så tung, at du går foroverbøjet gennem livet. Hvis du engang imellem sætter dig ned og kigger i din rygsæk, kan du helt sikkert smide noget ud. Bagefter vil du kunne bevæge dig friere og gå mere oprejst. Dermed bliver det nemmere at se andre mennesker i øjnene, og som en klog menneske engang har sagt, så kan du komme til verdens ende på en løgn. Du kan bare ikke komme tilbage igen. Yes. En af B.S. mest brugte sætninger om livets tilværelse, det er, et godt liv skal man kæmpe for. Og han har selv været ude i nogle meget ekstreme situationer, hvor han blandt andet har sultet og frosset. Og inde i militæret, igennem hans liv, der er han blevet pint og ydmyget. Men han har også lært, at han skulle lære at acceptere de der ydmygelser, for at han kunne få en bedre tilværelse, for at han kendte sig selv bedre. Og dermed har han fået et bedre liv. Og som han skriver i bogen, har hans liv, som alle andres, budt på op- og nedture. For selv manden, som kender sig selv ind i hver en krog nærmest, og han ved præcis, hvor hans grænser går. Han går på et tidspunkt i hans liv psykisk ned, men han har igennem de her ekstreme oplevelser, og hans liv på kanten, der har B.S. fundet ud af, at lige meget, om du har det rigtige fysiske udstyr eller ej, så er den rigtige mentale indstilling vores aller vigtigste redskab. Og han siger blandt andet i bogen, at han hver dag spørger sig selv, om han lever det liv, han ønsker. Og hvis han ikke gør det, så skal han nok få lavet om på det. Hvis der er nogle problemer, som han er utilfreds med, så skal han nok få lavet om på det. Fordi han vil leve det liv, han ønsker, og han kæmpede for et godt liv. Så en af B.S.' budskaber med den her bog, tror jeg, er, at vi skal kigge indad, og vi skal følge efter, om vi lever det liv, vi egentlig ønsker. Og hvis vi ikke gør det, så må vi kæmpe for det,
ligesom han har gjort. Fordi tingene kommer ikke bare af sig selv. Og for mig har det været en virkelig spændende og tankevækkende læsning om det ekstreme liv på kanten. Fordi B.S. er en meget empatisk og medmenneskelig og reflekterende mand, som er meget hurtigt for sympati for, fordi han lever det liv, som han gør. Bogen er nærmest en beretning om den lille dreng, som faldt over sine egne fødder og fik buksevand i Oksbøl skolegård, men endte som jægersoldat og familiefar og er nu en meget eftertragtet coach. Og igennem kommentarer til bogen har jeg faktisk fundet ud af, at et liv på kanten har hjulpet rigtig mange videre i livet. Og B.S.' selvbiografi, den har givet folk viljestyrke og tro på, at de kan leve det liv, de ønsker, hvis bare de er villige til at kæmpe for det og gøre en indsats. Og folk skriver blandt andet, at de har tabt 50 kilo, eller de har fået et nyt liv på jobbet, eller om karriereskift, og om ødelagte forhold, som er blevet genoplevet. Og der er blandt andet en, der skriver, at for ham har bogen været en øjenåbner, og det har fungeret nærmest som en slags livseliksir, bare i bogform. Og jeg synes, det er en virkelig god bog, fordi den fortæller en del om militæret og jægerkorpset, som jeg interesserer mig ret meget i. Og derudover ret mange sådan, psykologiske og filosofiske vinkler ind på livet, som også har sat et præg i mig. Og den her bog går på mange måder ind og river lidt i ens mentale mønstre. Og bogen har givet mig indsigt og teorier i menneskets tankegang. Og jeg har fået en større forståelse af, hvorfor vi gør, som vi gør. Og efter jeg har læst bogen, har jeg faktisk, kender jeg faktisk mig selv lidt bedre, fordi jeg ved, hvorfor jeg reagerer, som jeg gør, når jeg står i nogle bestemte situationer. Og mange af de filosofiske og psykologiske teorier og citater, som han skriver i bogen, de dukker faktisk med jævne mellemrum frem i mit hoved. Og så føler jeg lige efter en ekstra gang, om det er egentlig det, jeg egentlig vil, det jeg nu har gang i. Så det er en bog, som sætter tankerne i gang og får en til at tænke over tingene. Og derfor vil jeg give bogen Et liv på kanten 5 ud af 5 stjerner.